Se, igen ressourceforsvar. Det kan man jo også godt få på en bold. Det er min bold, og de andre skal ikke have bolden, altså de andre hunde. Og det skal vi altså også gøre til ingenting. Alt det, vi laver i det her ressourceforsvar, det er, at vi gør alting til ingenting. Nå, okay, så tager du den. Jeg er ligeglad, jeg finder en anden eller et eller andet. Sæt den nu. Godt nok. Det prøver jeg lige at vise, hvordan vi egentlig gør det. Bagefter kommer jeg til at se det med en pind, og bagefter kommer jeg til at se det med foder. Så det er de tre videoer, der kommer her lige nu efter hinanden. Bolden skal vi gøre til ingenting. Hunden er nysgerrig. Og det er det jo, at hvis jeg nu tager for eksempel hånden frem på en target, så har hun nu lært at røre ved min hånd. Men til at starte med, så gør de det bare, fordi de er nysgerrige. Den her, den siger, hvad er det? Så nu kan jeg se, nu tager jeg den frem. Hun får lov at snuse til den, hvad det er. Hun får ikke lov at tage den i munden, hun får lov at snuse til den.